Kvist. 2. Dobbelthug. Skal jeg bare... Så... Nej, kør. Stille og roligt. Ja, men kører bare for sammen. Jeg tror, vi kører for lidt for stærkt nu. Hold kurs. Bare have det andet ind. Giver du tryk på plotter. Ja. Nej, bare, ja. Sådan, mand. Hold da kæft! Nej! Ja. Vi skal bare have med. Op med det hele år. Har du nok røgnet med? Ja, bare op med. Det er super balance. Nej, de følger et. Bare op med lorten, bare. Sidder de på nu? Det tror jeg. Den her kan godt være fat. Ja. Sindssygt, du sidder på. Den her, den er rød. Det er bare et kryds. Ja. Det er ikke også. Fuck, det er fed, mand. Det var godt ravle lidt. Man må ravle frem med. Der ryster helt. Sidder de stadig på? Ja, de gør. Det er bare en færd. Jeg kan kigge, hvordan de ser ud. Det er helt vildt. Det er ret vildt. Hold kæft, den her, den tager du. Ja. Hold nu kæft, mand. Og det er der sidder 3 på. Det vil være sindssygt. Sådan op. Hvad fanden så? Nej, du skal bruge lige så sætte den på. Men så lige pludselig så sidder vi bare med højt hostkast. Og det er lige skal bare væk. Bare være klar. Hvad så? Jeg tror, vi skal tage de her. Prøv det her lige krydset derude. Ja, det var under her. Så du her. Bare tag. Sådan noget. Nej, her. Så du her. Ja, den er god, den her. Filmer. Ja. Hold kæft, det er lækker det her. Den er stor. Okay. Den er stærk og nede med stor. Ja. Triplet op. Det har intet mærke før nu. Har du med den stor? Der kommer fisk her, så du... Ja, det kan jeg godt. Ikke ret stor. Den går ret. Ja. Kan du ikke lige... Det er ikke stort. Ja, det er det. Okay, laks. Kan du ikke det? Ja, jeg har. Ja. Længere frem. Jeg kan ikke komme frem. Tag den anden, Martin. Tag den anden. Ja. Ja, det er lige meget den anden på. Det er fint. Tag nu bare den store her. Den er fandme flot, den der! Laks og peber, nu er det bedst.
stor, den der. Prøv at se. Trippelhug. Første tur vi får. Det er vildt, det her. Hold nu kæft, mand. Foxhævn. Den er stor, så det kan ikke være. Den har taget 200 fod. Det er 70 meter. Det er for vildt. Det er for vildt. Pille den ud af, ikke? Prøv lige at se, hvad der står til. 18. En silver. Jeg kan også stadig rundt. Det var lidt røv. Jeg bare mærke med tanken, jeg fik den igen. Jeg er nødt til at have en tang. Den kommer ikke Den er i kumpel om bag det der. Ja, den kommer der. Jeg har dræbt den, og så på den. Ja, det er vist nok med nakken. De er en ordentlig gas i nakken. Hvad? Det er sådan der, så det bare hang ordentligt mere. Kæft, vi ramte lige spottet der, man. Det var sindssygt. Vi fik også rødpræk, gjorde vi ikke? Den der er Martin. Det kan godt være sådan 7-8 minutter. Hold, der er rødpræk. Hold. Ja, det er godt. Pis. Fuck. Der er rødpræk. Nej. Der er ikke andet, der gør det. Der var stor den der, tror jeg. Pis! Det er træls som S2. Ej, det er fandme en røv. Nå! Jeg kan gøre med at sige noget. Ej, det er slemt. Pis! Ja, man. Det var eddermame sygt, det der. Stop op. Var det den, du lige har puttet på, den der? Ja, det var den ene af dem. Den ene hov, det var den. Den var der ikke. Trippelhug. Trippelhug, og så taber vi. Ej. Pis! Det er noget over. Hallo, men alligevel, vi har fået laks, og vi har haft mærke. Det er rigtigt. Nu skal vi ikke brokke os. Ja, nu er det godt. Men Men alligevel. man er lidt røv, når man står med. Ja. Helt seriøst, jeg har haft kontakt til 2 fisk herovre. Ja. Ingen af dem kom med op. Den der, den sad godt, den er aldrig på. Nej, også på 18. En krog. Jeg ved, at flere af de har faktisk 2,7 på nede her. Så er Martin fisk på. Woohoo! Okay, har du lavet magt? Det er helt vildt. Den sidder, Martin. Det håber jeg. Den er god i hvert fald. Det er en 10 plusser. Hvad? Du har ikke lægge en position, ikke har du? Nej. Du har lavet på sideplan. Ja. Ja, hvad hedder det, når du får den op, så... Jeg bare lige holde. Jeg tager lige download igen. Jeg siger, at de laver det nummer der. Jeg ved ikke, om lige med bilen det der. Det er lige meget, nu skal være den op. Skal jeg bare lade den stå standby motor? Ja, der var motoren... Hvad? Hvad?
Ja, det skal bare passe på bølgen. Skal jeg slukke kassen? Nej, ikke nu. Nej, det tror jeg, det er dumt. Hvorfor? Jeg kan hente nogle helt, så. Må du have den i bakgear? Så bliver det sgu svært nok. Det er 30 slår, ikke? Okay. Okay. Hvad? Det kan være stort. Det er også træt. Det er også sødt. Jeg tror, det er bare lige hårdt. Du har det godt ryk. Ja, det skal jeg nok lade være med nu. Ja, bare lad være. Det er løgn. Hvad nu? Den er ikke taget klemme. Prøv den af. Jeg tror fandme, det har været lort. Nej, det har det ikke. Ah. Prøv den af. Nå. Se, der var. Hvad er det nu? Ja. Super. Åh, det lyder de skuffet. Det lyder de lyn. Jeg havde aftalt med en, der hvad fanden er det? Nej. Hold nu. Det er undermålet. Ja, det er undermålet. Det kan jeg gøre. Det han bruger med hjem. Jeg havde aftalt med en 10'er, så må jeg da godt lyde skuffet. Har du når det er? Så godt skulle være med mig. Det er sgu da lige sådan, du skal være ske. Den er super fin. Kæft, den er tyk. Ja. Fuck, hvor er det fint. Hva? Det er onde mål og den der. Det frygter jeg godt nok ikke. Jeg tog det. Jeg tror, sådan mål i hånden i går. Den har også bare taget mig. Der er slet ingen tvivl. Hva? Nå, men det var en lille en, han aftalen med nu, ikke? Nej, det. Så. Ja, tager du. Jamen, jeg tager lige lidt. Ja, så gør det. Fuck, hvor vildt. Jo, jeg er med af. Den er god. Med af. Ja. Den skal jeg med af. Fuck, den er god. Fuck, den er god, men seriøst, jeg har ikke engang noget. Den er på. Nej, det røg. Nej, det gør den ikke. Jo, den gør så. Det var fandme god, det kan jeg sige.